Christiansborg, som vi ser bag ved mig her, har jo i gennem mange år været centrum for magtkampe, intriger, politisk dramatik. Det har også været udgangspunktet for dramaserien Borgen 3, hvor du, Birgitte Hjort Sørensen, er nomineret til en Solo Award i kategorien Årets kvindelige skuespiller for din rolle som journalisten Katrine Fønsmark. Afstemningen åbner i aften kl. 20 på soloawards.dk, og du må selvfølgelig gerne stemme på dig selv. Det har jeg også en gang imellem gjort. Held og lykke. Solo!